3, 2, 1. There's an old man sitting next to me, making love to his tonic and gin. Chuck. Yeah, I'll fight. He says, son, can you play me a memory? I'm not really sure how it goes, but it's sad and it's sweet and I knew it complete. When I wore a younger man's clothes, la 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 la. Sing us a song, you're the piano man. Sing us a song tonight. Well, we're all in the mood for a melody, and you've got us. John at the bar is a friend of mine. He gets me my drinks for free. And he's quick with a joke or to light up your smoke. But there's some place that he'd rather be. He says, Bill, I believe this is killing me. As a smile ran away from his face. Well, I'm sure that I could be a movie star. If I could get out of this place. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Now Paul is a real estate novelist who never had time for a wife. Beware. And he's talking with David, who's still in the Navy. And probably will be for life. That could mean. It's a beware for a Saturday, and the manager gives me a smile, 'cause he knows that it's me they've been coming to see. And hello. To forget about life for a while. And the piano sounds like a carnival, and the microphone smells like a beer, and they sit. Sing us a song, you're the piano man.
Jo, med rød, ikke? Jo. Jeg kan dømme. Det er ude nu. Kan han have pain suppression nu? Ude, det lå også videre. Det kommer der noget bossen. Så er det stærk. Jep. Jeg kan smide en angest. To lusse. Uden med ham. Weapon. Ja, vi skal hvad der... Han er. Stop det, hvis. 4, 3, 2, 1, nu. Kan så fokus nu her. Der har vi begge smukke om sig. Min er klar i hvert fald. Min er super. Ja, min er også klar. Ej, jeg har ikke nogen loading screen der. Det er en loading screen her. Fuck sake. Loading screen? Nu kigger jeg det her. Det er mere, det er roleplay her. Det ser jeg slet ikke fra. Kør. Stak. Nej, vi står den. Vi står den. Jeg står og spiller på morgenen. Jeg kom til at misklikke. Sorry, Rune. Min fejl. Går nok. Fucking flat finger her. Hvad har du brugt? Bare putter på mig. Nå. Kommer Malle som 4 gennem 3? Det er kun dem, der stager, ikke? Dem, der skal... Jo. Jeg løb. Bare vent med at tage den til det slut, Mio. Ja. Det er nu. Der kommer banner her. Giv Mio PV igen, så. Vi er en støj med alles. Ud, vi skal. Den kommer ind i bossen. Kulavns, er det kulavns? Lad os smide alt. Og så... Brænd ham nu! Overlum, eller så lidt, men... Kom så ordentligt, men... Ignorer den der Malles der. Jeg har Malles, jeg har Malles. Hvad? Ja, det er godt, det er godt. Ja, vi skal bare... Så jeg ude, ikke kommer den her. Jeg vil stå bag botten, så den her. Kom nu, 3%! Fuck, den er spil. Kom så! Ja! Endelig, mand. Jeg har optaget det også. Det er nice. Hvad er der? Chokolade. Og der var ikke en eneste af os, der fik et eller andet. Ja, det var der var ikke en eneste af os, der fik noget på bonusrullen. That plate loot. Spirit, yeah! Der var en offhand til mig, der var en fucking dude eller sådan. Hvad hedder det? Rulling Bob Mom? Som... Det må vi jo gøre. Dom, ja. Ja, han allerede har fået den. Jeg tror, jeg er en greedy bastard. Jeg skal nok passe på den.